Vinding, og vi har høje forventninger til den her smukke by med de smilende indbyggere. Ja. Og rygterne kører med, at det er byen, der aldrig sover, ja. Nattelivet er meget stramt her. Ja, nu skal vi ind i byen. Og når vi har trådt over det her skilt, så er vi inde i Vinding. Og så er vi inde i Vinding nu. Så er vi på vej mod Vinding skole nu, og skal lave et lille interview med nogle små elever om hvordan det er at bo der og sådan noget. Eller skoleelever. Ja, skoleelever. Og en kantinemand. Ja. Men nej. Ja, her er vi så i Vinding skole. Og en stor skole. Jeg skal bare lige finde en lærerværelse. Hvor er det? Er det ikke derovre? Hvordan er det godt på Vinding skole? Det synes jeg er meget fedt. Er det anderledes end de andre skoler? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg ved ikke vildt meget om de andre skoler. Hvordan er det fællesskab? Det er forskelligt fra klasse til klasse. Inde i vores er det godt. Men jeg ved ikke, hvad det er. Der var blevet mange problemer i vores, så flyttede der nogle elever. Så Ja. Hvad synes I om Vinding som by? ikke nogen. Det skal ikke så meget. Hvilke fælles aktiviteter har I? Er nogen af jer, der spiller fodbold eller håndbold? Eller? Altså, der er mange, der spiller fodbold. Ja. Ja. Bor du selv i Vinding, ja? Jeg bor i Vinding. Jeg bor ved Grønlandsvej. Ja, det går du ikke ned i DGI-huset. Jo. Ja, det går væk til DGI-huset. Har I ingen steder her? Det er nok efter det nybyggede bygge derovre, så er det nok derovre. Ja. Er der mange derovre? Eller? Ja. Og der er samles efter skole og bygger? Ja, nok mest i de store byer. Nå, så er det skoletid, så er det? Ja. Okay. Men jeg kan godt være efter skole, så det er bare dyrere. Altså sådan dyrere køkken. Ja. Hvad laver I i jeres fritid? Jeg går til Vinding. Jeg går i fitnesscenter. Jeg har spillet på stop. Jeg går til karate og fitness. Og jeg spiller fodbold lige herovre. Okay. Yes. For Vinding FC, eller? Ja. Okay. Yes. Det var Det var det. det. Ja. Så er vi her i Vindinggård. Det er det her gode vejr. Nyder det gode vejr her i I Vinding. solen. I solen, ja. Det har været en lidt lang gåtur fra UCV. Og meget udmattende. Ja. Det ser ud til at være en stille og rolig by i hvert fald. Med glade personer og glade indbyggere. Fine personer. Præcis. Ja. Tak. Okay. Er du meget heroppe i Vinding? Ej, jeg er heroppe i hver 14. dag. Hver 14. dag? Ja. Hvad synes du sådan Jeg om synes, Vinding? det er et dejligt område. Dejligt område, Ja, det synes jeg. Synes du sådan, det er stort? Er der nogle aktiviteter, som du finder spændende eller noget? Ja, for jeg synes at vi har jo sportshallen derude, og der er rigtig, det er jo en af Danmarks største ved det ungdomsafdelingen. Nå, herovre i Vinding? eller? Ja, på fodbolddelen og så ved det. Har du nogle børn, der spiller fodbold der, eller Jeg har børnebørn. børnebørn? Ja, Okay. ja. Og dem besøger du meget heroppe? Ja, det besøger jeg heroppe, ja. Ja. Og du er heroppe cirka hver 14. Ja, dag? cirka. Ja. Og du bor over i Urhøj? Jeg bor i Urhøj. Ja. Ja. Så du kører herop? Jeg går op, Går op? så jeg nyder skal gå op af de der bakker. Ja. For når jeg skal til Vinding, så Ja. skal jeg op ad Frelsevej, og når jeg skal hjem, så skal jeg op ad Jellingvej. Ja. Og det giver god motion, og jeg er jo en gammel mand, så ved det, så det har jeg godt af. Ja. Så er det her gode vejr. Så er det altid godt at lige... Det er det. Ja. Yes. Godt. Er det det? Ja, tak for det. Tak skal du have.
Hvad synes du her omkring Vending? Hvad synes du om Vending? Jamen, jeg synes, det er et fint sted. Det er hyggeligt. Ja, folk kender hinanden. Hvor lang tid er du her sådan om ugen? Jamen, altså det er jo lidt forskelligt, men for det meste er jeg på fuld tid. Hvad synes du om menneskerne herom? Er der gode aktiviteter for de unge? Og... Ja, altså det ved jeg ikke så meget om faktisk, men altså det virker til, at alle kender alle, og folk hygger sig. Kunne du forestille dig, at du flyttede om på et tidspunkt? Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Det kunne jeg godt. Ja. Er der flere spørgsmål? Tror jeg ikke.